Hvert år i maj måned har vi 2 ugekurser i Martinus Center Klint. Der er tradition for, at vi har en spørgetime mandag, onsdag, fredag eftermiddag kl. 16. Og i dag, mandag den 4. maj 2015, havde jeg en spørgetime for ca. 15 deltagere, og da jeg kendte de fleste deltagere fra studiegruppen og kendte dem i forvejen, har denne spørgetime sådan et lidt mere privat og venskabelig præg. Og her kunne du så høre, hvad der kom ud af denne spørgetime. Vær så god. Ja, klokken er 4. Jeg vil gerne byde velkommen til den her spørgetime. Det glæder mig at se, at der er nordmænd til stede, og der er svenskere til stede, så nu skal jeg forsøge ikke at sige 75 og 97. Det er godt. I gamle dage, når Mogens Møller holdt spørgetime, sagde han altid, at han var jo ikke noget orakel, men han skulle prøve på at svare så godt, som han nu kunne. Og så har jeg jo lært i oldeevl om oraklet i Delphi. Der kunne man jo komme ned og få svar på alle spørgsmål. Der sad en eller anden spådame over den der revne og indåndede noget giftige duft, så hun svarede på alting. Og jeg har jo ikke den ydmyghed, som Mogens Møller har. Så når jeg indleder min spørgetime, så plejer jeg med at sige goddag. Mit navn er Ole Orakelsen, og jeg har svar på alle spørgsmål. Så ydmyghed, det er ikke noget, der trykker mig. Men jeg har jo også hørt noget om, at hovmod står for fald, så man skal jo ikke være så kry. Er jeg gået hos Mogens Møller? Ja, ja. Og hvordan var det? Jamen, jeg var så ung, og jeg skulle bare opleve, hvad det var for noget, og så en hel vinter. Ja. Det var spændende. Ja, ja. Jeg kan også huske, at jeg kom til København og studerede i 1967, og så var ude og køre en bus i København en gang. Og så jeg, hold da op, mand, det er Mogens Møller, det her der i bussen, hold da op, mand. Som om jeg har set en af de helt store filmstjerner. Og jeg kan huske, at jeg trykkede ham på hånden og sagde, goddag, det synes jeg, det var jeg meget imponeret over. Hold da op, mand. Hvad var Mogens Møller? Mogens Møller, det var Martinus' anden foredragsholder. Martinus fik jo sin kosmiske bevidsthed i 1921. Og 7 år senere, i 1928, der holdt Martinus sine første private foredrag i private hjem. Og han sagde, at nogle gange viste sine lysbilleder ved, at de hængte et lag ned over døren, og så kunne han med sit lille lysbilleapparat vise nogle af sine symboler og forklare dem. Og i 1930, der holdt han sit første offentlige foredrag i Højskoleforeningen på Lykkesholms Allé på Frederiksberg. I 1929 knyttede han en medarbejder til sig, og det var så Erik Gerner Larsson. Og Martinus var ved at skrive på livets bog, og han kunne se, at Gerner han var et godt emne. Og Gerner, siger Martinus, han sugede til sig som en tør svamp. Når Martinus fortalte ting, så forstod han det meget hurtigt. Martinus mente, at Gerner var meget intuitiv, altså forstået på den måde, at Gerner tilegnede sig meget hurtigt Martinus' verdensbillede. Man skal jo tænke på, at da Gerner kom ind i billedet, der har Martinus ikke skrevet noget endnu. På et tidspunkt så delte Martinus en lejlighed med Gerner, og det var så hans daglige ven og samtalepartner. Det var jo sådan de første 7 år fra 1921 til 1928. Der var det jo Lars Nibelvang, som var Martinus' daglige samtalepartner og ven. Og Lars Nibelvang, han havde læst al verdens litteratur, antroposofi og teosofi, og han kendte Østens mestre og alle yogierne. Og så forklarede Martinus, hvordan tingene hang sammen. Nej, sagde Lars Nibelvang, det siger ham yogin, og ham der, han siger noget helt andet. Og så måtte Martinus argumentere, fordi han kom altid med indvendinger, fordi andre vismænd havde sagt noget andet. Og så det sidste, så sagde Nibelvang, nu kan jeg se det, Martinus, du har ret. Det er det ingen, der kunne forklare før. Og så siger Martinus, han var umådeligt skeptisk, men det styrkede mine analyser, så der var noget at stå imod med. Og så var det så altså efter Nibelvang i 28, så kom Gerner ind i billedet. Men Mogens Møller, han kom ind noget senere. Han fandt vist en bog i en bogkasse om Martinus' verdensbillede. Og så blev han meget interesseret. Han blev så knyttet til sagen som medarbejder i, jeg vil tro, lige slutningen af 2. verdenskrig, måske 1943. Jeg tror, han flyttede til Aarhus for at drive studiekreds i Aarhus, Mogens Møller. Og så Mogens Møller, han var altså den anden foredragsholder. Og så den tredje, jeg ved ikke, hvem det kom først, men det... Det var Svend Åge Rossen og Per Brugs Jensen. De er omtrent jævnaldrende. De er begge 2 født i 32 og 33. Så begyndte de også at holde foredrag. Og jeg kan huske dengang,
studerede i København. Så gik jeg til foredrag, fordi jeg synes, det var vældig interessant. Men ellers så var jeg jo med til alle studenterfesterne ude på kollegiet, og vi røg cigaretter, og vi drak øl og vin, og vi spillede, vi spillede bordtennis og billard og raflede og klunsede, og jeg levede studenterliv ligesom alle de andre. Og jeg havde aldrig drømt om, at jeg skulle blive foredragsholder. Og på den tid kunne man ikke bare sige, jeg har lyst til at holde foredrag, jeg vil gerne holde foredrag. Det var sådan nogle halvguder, som var håndplukket af Martinus. Og de var kun sådan en 4-5 stykker, der holdt foredrag. Så det var ikke noget, man bare kunne. Men jeg gik også bare til foredragene, fordi jeg var interesseret i det. Jeg kom til København, da jeg fik studentereksamen i 1967. Og jeg boede så i København de sidste 14 år af Martinus' liv. Så når han holdt et fødselsdagsforedrag, når der var åbningsforedrag op i Klint og så videre, så plejede jeg at møde op, fordi jeg kunne høre foredragen af Martinus. Altså, mine forældre lærte at kende til det, da jeg var 6 år gammel. Og da jeg har været omkring 15 år, begyndte jeg at læse kosmosartikler og læse småbøger. Jeg tror, at Den ideelle føde var den første bog, jeg læste af Martinus og blev meget interesseret. Men da jeg var 30 år, så skete der en lille forandring med mig. Så fik jeg lyst til at formidle det. Og sommeren 1978, der havde jeg min første studiekreds i livets bog her om sommeren op i Martinus Center Klint og var glad for at formidle det. Så da jeg var færdig med at repetere, der havde jeg sådan lyst til at formidle det. Og 1932, der holdt jeg mit første prøveforedrag nede i foredragssalen. I 1932, nej. Dengang jeg var 32 år gammel. I 1980 holdt jeg mit første prøveforedrag nede i foredragssalen, og det var sådan lige stadigvæk i Martinus' levetid. Men altså, jeg var ikke sådan i inderkrisen. En gang imellem havde en chance for at tale til Martinus efter et foredrag, eller jeg kendte også Michael Lim og Rolf Elving, som var nogle på min alder, som også snakkede med Martinus. Rolf Elving boede på Martinus Institut. Fra 1971 til 1974, og fra 1976 til 1980, der var Misha på instituttet der og hjalp Martinus. Så kunne vi unge mennesker nogle gange godt spørge enten Rolf eller Misha, kan du ikke lige spørge Martinus, om han har lyst til at drikke kaffe eller te med de unge mennesker? Og jeg har aldrig oplevet, at han sagde nej. Men det ville han gerne. Og Martinus var jo, da han var mellem 80 og 90, så han kunne godt sådan være træt. Og så når de kom og spurgte, om han ville tale med de unge mennesker, ja, det ville han så gerne. Og så når han så sad der sammen med os unge mennesker, så blomstrede han op. Og vi spurgte, og så blev han altså meget energisk og fik energi og sådan noget. Så det var han meget stimuleret af, og vi var jo lykkelige over, at vi kunne få lov at spørge ham. Man kan nok ikke sige, at Martinus kendte mig, men jeg synes, jeg kendte ham, fordi jeg hørte ham jo mange gange. Og så, da jeg holdt det prøveforedrag, så var der en, der sagde til Martinus, der var en ung mand, der holdt foredrag op i Klint. Det var rigtig godt, det gik rigtig godt. Nå, sagde Martinus, så må I passe godt på ham. Og det var også netop en gang, at i 1979, så havde jeg en studiekreds inde i København, og så var det, der sagde, jamen, kunne du ikke have en studiekreds på instituttet? Og det var der så en af medarbejderne på instituttet. Ah, han synes nu ikke, det var en god idé. Jeg skulle have studiekreds der. Jeg var jo en værre baryl og en værre laban, synes han. Så det endte faktisk med, at de spurgte Martinus om problemet, om jeg skulle have en studiekreds på instituttet eller ej. Og så skulle Martinus have svaret, jamen, Terkelsen, det er da vist et gammelt navn inden for sagen. Jo, det kan han godt. Så på den måde, så synes jeg næsten, at jeg har fået lov til at Martinus at have studiekreds. Og så også at holde foredrag der. Men det er sådan en små ting. Men nu da jeg er over i den familiemæssige side, så kan jeg sige, at min mormor, hun hed Helga Møballe og var født i byen Møballe, fordi hendes far, der boede i Møballe, havde taget navnet Møballe. Og Martinus, han var jo mejerist. Og fra 1911 til 1913, da Martinus var fra 21 til 23 år, der var han mejerist i Møballe. Og det ligger altså ved Hovedgård ved Horsens. Og Møballe, det er en meget lille landsby. Jeg tror, mejeriet ligger på noget, der hedder Katrupvej 26. Og min mors fødehjem, det ligger på Katrupvej 21. Så min mormor, hun var bedste veninde med Nicoline Lund, som var frue der på bestyrpart. Bestyrpart på Møballe mejeri hed altså Mikkel Peter Lund og Nicoline Lund. Og min mor, hun var måske hen og snakke med Nicoline hver dag, så jeg er altså helt sikker på, at min mormor, hun har mødt Martinus, fordi at hun var hen og snakke med Nicoline Lund.
Og så er det jo så klart, at så min mormor fik jo en datter, dem som var min mor, og Nicoline, hun fik en datter, der hed Ravna. Så min mor blev jo veninde med mejeribestyrens datter, ikke? De var jo jævnaldrende, og så fik mejeribestyrens datter der jo også nogle børn, Peter Lunds børnebørn. Og så spurgte min mor på et tidspunkt, kan I huske, da Martinus var der, kan I huske noget om ham? Og så fik hun et brev, og de kunne huske tre ting om Martinus, de børn der. Og de kunne huske, at Martinus kunne fotografere, og det var meget usædvanligt. Nu snakker vi altså... Hvor gammel var han? Martinus var fra psyke 1 til psyke 3 år. 21 til 23 år. Han var majorist. Det var før, han fik kosmisk bevidsthed. Og han fotograferede. Det var meget usædvanligt ude på land i 1911, at man fotograferede. Og det var også der, han forklarede, at han havde jo ikke mørkerkammer. Men så fik han sådan en tynde. Så kunne han ligesom kravle ind i tynden og fremkalde billederne der. Mogens Møller, som jeg lige har nævnt, han holdt sig sådan en fødselsdagstale og nævnte det her med, at Martinus han fremkaldte billederne inde i en tynde. Han synes jo også, at Martinus kom fra en højere åndelig verden og kravlede ned i en tynde, som er vores fysiske verden. Og der fremkaldte han også nogle billeder i det, Martinus jo altså så tegnede sine 100 symboler i den verden. Og så for det andet, så medbragte Martinus faktisk et klaver, at han spillede klaver. Men det var sådan, jeg ved, det var ikke sådan med harmonier, men han elsker at sidde og improvisere på klaveret. Og vi har altså et lille stump bånd på 10 minutter, hvor man hører Martinus spille klaver. Det findes faktisk, hvor man bare sidder og improviserer lidt musik. Det tredje, som børnene kunne huske, det var, at han hjalp dem med at lave kassedrager. Altså det er sådan et stykke legetøj. Man kan lave en drage af trælister og papir. Og det er dit sådan lidt rombeformet, og man har en snor i. Men man kan også lave sådan nogle drager, der kan flyve, hvor det nærmest ligesom er sådan en slags kasse. Og det var børnene meget imponeret af, at Martinus kunne lave. Og jeg har så senere taget kontakt til en af de drenge der. Og jeg har mødt ham. Og så, han havde arvet faktisk sin bedstefars ting. Han havde arvet medaljer fra mejeriet af, og han havde arvet billeder fra mejeriet af. Men det skulle ikke være sådan, at Martinus skulle have guldmedaljer. Martinus fik et godt betyg, der stod, at han var dygtig ved smørt. Han var venlig og behagelig, skriver Peter Lund Møballer, og rar og venlig at arbejde sammen med. Og han havde nogle medaljer, som rakte tilbage fra 1914. Men Martinus var der altså fra 1911 til 13. Så Martinus fik lige akkurat ikke nogen guldmedalje. Men Martinus var jo heller ikke glad for guldmedaljer og sådan noget. Martinus fortæller, at der var en mand fra Grækenland, som gerne ville besøge ham og bo på instituttet nogle dage. Og han skrev, at hans ærinde var, at han ville komme og give Martinus en guldmedalje. Og det havde Martinus altså ikke ret meget lyst til. Fordi Martinus han var da ligeglad med, om han skulle have en guldmedalje eller ej. Men den anden brugte det måske som et trick til at få et gratis ophold i København, fordi han ville komme og give Martinus en guldmedalje. Nå, men Martinus han holdt for dig i Jylland, og mine forældre havde en gård der uden for Horsens. Og så holdt han for dig i Kolding og i Herning og i Aarhus. Så der var 50 kilometer til hver by. Så de kørte jo så der frem og tilbage. Og på et tidspunkt, de havde sådan en lille Ford-bil. Det var ikke en Ford A, det var en Ford-bil, som var lidt mindre. Og jeg havde to ældre søskende. De ville hellere være hjemme alene på gården. Når far og mor ikke var hjemme, så kunne de lave halløj. Og den lille dreng, jeg ville hellere ud og køre i bil sammen med far og mor. Så jeg hørte faktisk mit allerførste Martinus foredrag som 10-årig i Herning. Og jeg husker to ting meget tydeligt fra det foredrag. Og det ene, det var, at der var en af de voksne, som spurgte mig efter foredraget, nå min lille ven, forstod du noget af det her? Og jeg kan huske, jeg var sådan meget, indigneret sådan noget. Ja, jeg forstod det hele. Jeg kan huske, jeg synes sikkert, det er et dumt spørgsmål, og spørge, om jeg forstod noget af det.
Men jeg ved ikke, om jeg bare synes, at jeg er dansk, at jeg forstod det hele. Jeg kan bare huske, at jeg synes, hvor dumt kan man spørge. Selvfølgelig forstod jeg det hele. Og det andet, jeg kan huske, det var foredragets afslutning, hvor han fortalte, at vi skulle have solen som forbillede. Solen, den skinner på retfærdige og uretfærdige. Solen skinner på gode og onde. Den kigger ikke på det, den lyser og varmer og stråler på alle mennesker. Og den Ford-bil, den kørte ikke så godt. Og det var jo om aftenen, og den hakkede lidt på vejen til Herning. Og min mor var meget nervøs for, hvordan vi nu kom hjem, fordi der var lidt i vejen med bilen. Og der var jo så få tilhører, de kendte hinanden, så efter foredrag, så trykkede alle tilhørerne jo Martinus på hånden. Og så sagde Martinus, farvel, og kom nu godt hjem. Og så tænkte min mor, nu er det velsignet af Martinus, nu kommer bilen hjem. Og den spandt jo som en symaskine, og den kom altså hjem. Og så når min mor havde en lille chance for at snakke med Martinus, så nævnte hun jo altid, at hendes barndomshjem, det var Oxholms Hvile i Møballe. Og så svarede Martinus jo, nå jamen, jeg har fotograferet dit barndomshjem. Fordi Martinus gik jo rundt på landet der og fotograferede alle gårdene i byen. Men jeg har spurgt ind på instituttet, men de har vist ikke fundet det billede. Men det kunne jo være, at der var et negativ. Så Martinus kunne godt huske min mor, fordi hun var sådan lidt ihærdig, så hun kom altid og snakkede til Martinus, når hun tog foredrag. Så hun blev kaldt fru Møballe, så kunne Martinus godt huske det. Så tænkte jeg i mit storhedsvanvid, jamen gav vide, om Martinus han er far til min mor. Fordi, men sagen er altså den, at Martinus var på Martinus var på Møballe Mejeri fra 1911 til 1913, og min mor blev født i 1915, så det har han ikke noget med at gøre. Og Martinus var ikke gift, og han havde ikke børn. Men han blev så tit spurgt, Martinus, er du gift? Så til sidst så fandt han på svar, fordi han blev stillet for det spørgsmål så tit. Og så kom det så igen. Martinus, er du gift? Ja, jeg er gift. Nå, er du det? Ja, jeg er gift med hele verden. Og det synes jeg alligevel også er smukt, fordi i fremtiden, alkærligheden, det er jo det, man elsker alle. Og Martinus mener, at man kan komme til at føle lige så meget for alle mennesker, som man tidligere følte for sin idealpartner i ægteskab. Så stærk skal sympatien blive. Men lige nu er vores kærlighedskapacitet så lille, at vi orker kun at elske ét menneske af modsat køn. Men engang så skal man med samme styrke kunne elske alle mennesker. Og så har jeg lavet et sjov med, at mit efternavn, det er jo Terkelsen. Det er jo trods alt et sendenavn, og jeg har set, jeg tror, der er en 5-10 mennesker i Danmark, der hedder Ole Terkelsen. Og så er det jo klart, når man går på Google og søger på Ole Terkelsen, så kan der også komme nogle andre op, der hedder Ole Terkelsen. Så jeg skulle jo have haft et andet navn. Hvis nu efternavnet havde fulgt moren og ikke faren, så ville jeg have heddet Ole Møballe. Og en mø, det er jo en ung kvinde. Og en balle, det er jo sådan en her på bagdelen. Og Martinus fortalte jo også på et erindringsbånd, når han sagde, hvor har du... Ja, jeg har været i Møballe. Og så grinede folk, fordi de syntes, det var sådan et sjovt bynavn. Men så kom jeg over på et andet smag i Jylland. Det kom på Møballe Mageri. Det var sådan et navn, man dårligt tog at sige det begyndte. Men altså, det er Møballe Mageri. Og der skulle jeg så lave smør. Der lavede jeg så masser af smør. Det var jo helt sjovt. Og det var jo mere renligt end med fyret. Der kunne man gå med hvidt tøj. Jo, så det var moderne maskiner. Der var ikke noget med, at det ikke kunne gå. Altså, det var tip-top. Jo, det var et andelsmag. Det var jo kommet til et helt eventyr. Når man vandt alt det gamle skidt. Ja, altså, så kom jeg der på Møballe Mageri. Der var jeg så til jeg skulle være soldat. Jeg kom der i november 1911. 1911 og 1913, der skulle jeg være soldat. Og de der breve, jeg fik af mejeribestyrerparts barnebarn, Bjarne, dem har jeg bragt i Kosmos. Nu kan jeg ikke lige huske dem. Jeg tror, det var 100-årsdagen. Så det har nok været Kosmos 2013. Kosmos 2013. Der tror jeg lige nåede at få en side eller to med, hvor jeg fortæller historien om Møballe Mejeri, og kunne så bringe to fotografier, som jeg har fået af Bjarne der. Og den ene af dem, den viser altså mejeribestyren og en mejerist og en mejerske, en kvindelig medarbejder, i mejeriet fra 1914. Og så er det igen lige et år efter, Martinus har rejst. Så han lå ind med et billede fra 1914, og han lå ind med nogle guldmedaljer. I gamle dage så var der konkurrence mellem mejerierne, og så fik de tildelt medaljer for ost og for smør og så videre. Ja, der er et spørgsmål der. Det er et spørgsmål, jeg så til det, du sagde med, at Martinus ville
altså, hvem der måtte have lov at holde foredrag, ja. Havde han intuition, havde han sådan nogle evner, så han kunne vurdere, for eksempel, hvis han mødte dig, og se, om det lå i dine kort, at du skulle være foredragsholder. Kunne han sådan noget? Ja, skal vi ikke prøve at holde mig udenfor, så nu tager vi Mogens Møller og Gerner. Ja, altså sådan som Martinus selv siger, så måtte han ikke bruge sine psykiske evner på at undersøge, hvordan mennesker var. Han måtte ikke gå ind og se, han er god eller han er ikke så god. Han måtte ikke gå ind og se, der vil blive problemer med den der person om 5 år, og der vil blive problemer med den med 10 år, så det går ikke. Sådan fungerede det ikke hos Martinus. Men han fungerede ved, at han bad til Gud, og han fik kosmiske impulser. Så det vil sige, at uden at gå ind og undersøge menneskers personlighed, så kunne han få det rigtige svar. Så kunne han bede til Gud om at få at vide, skal den medarbejder være her, eller skal vedkommende ikke være her? Og så kunne han bare mærke, at han fik en impuls. Jo, det skulle han. Martinus fortæller jo om, at han havde jo sådan en særhed, en ejendommelighed, som gik på, at allerede da Martinus var barn, så bad han til Gud. Han havde jo kosmisk bevidsthed i tidligere liv, og han sagde, at han kunne ikke huske, at det har været den eneste dag, hvor han ikke havde bedt til Gud. Så han bad til Gud altså, lige fra barndommen af. Det havde han med sig. Og Jesus var hans store ideal. Og når han allerede som barn, når han var i tvivl om, hvad han skulle gøre, så bad han om at få at vide, kunne Jesus gøre det her, eller kunne Jesus ikke gøre det? Så mærkede han ret hurtigt, jo, det kunne Jesus godt gøre, så gjorde han det. Så bad han til Gud, nej, det kunne Jesus ikke gøre, så gjorde han det ikke. Og det er så det, jeg vil sige, at han får lidt kosmiske impulser. Og selvom Martinus var født uden for ægteskab, han var jo et illegitimt, et uægte barn, eller hvad nu man kalder det. Og han gik til præst, og der sagde præsten, det var intermissions, det var meget gammeldags. Han sagde jo dengang, uægte børn går til helvede, og hvis man dør, inden man bliver døbt, så går man til helvede. Og det tænkte Martinus, det kunne da ikke passe, fordi han kunne ikke føle, han elskede jo Gud så inderligt, som han sagde. Han kunne ikke forestille sig, at det skulle foregå på den måde. Så Martinus har i hvert fald understreget, at han brugte ikke sin intuition på at undersøge mennesker. Som clairvoyant, så går man jo faktisk ind på at undersøge andres liv. Man træder trods alt sådan over en vis grænse ved det, at man begynder at undersøge andres personlighed og deres liv. Og det sagde Martinus, han måtte ikke bruge sine kosmiske evner på det. Men for at give et andet eksempel, så kan jeg fortælle om Erik Gerner Larsson, at han var med til at etablere centret og sætte centret i gang. Og det er jo også her om nogle få dage, om 11 dage, så har centret 80 års fødselsdag. Martinus Center blev indviet den 15. maj 1935. Og Gerner, han var gartner, han var en praktisk mand, og han fabelagtig skribent, og han fabelagtig taler. Så han kunne 3 ting. Han kunne tale, han kunne skrive, og han var en praktisk mand. Og han var i den grad med til at bygge Martinus Center op. Og dengang var det også sådan en helt blomsterparadis, og der var drivhuse og urtehave, fordi han var jo gartner og kunne alle de ting, så han var med til at bygge centret op for bunden. Han var meget dynamisk og meget driftig, og han var meget vittig og meget afholdt. Men han havde altså også sådan et vist temperament og en vis autoritet, så han kunne også godt komme lidt i konflikt med folk. Og herop var det jo så sådan, at der var jo Kosmos Ferieby, der var en masse sommerhusejere, som var mere eller mindre interesseret i det, og så var det jo også Martinus Institut, som ejede nogle af husene og foredragshandler, der var mange private ejede. Men nu går her jo en grusvej, jamen den tilhører jo grundejerforeningen Kosmos Ferieby. Nu, og den her bro, der er bygget over kanalen lige her udenfor, den er også bygget af grundejerforeningen Kosmos Ferieby. Så nogle gange skulle man arbejde sammen, instituttet og sommerhusejerne. Og så var det engang sommerhusejerne, de var blevet så vrede og fortørnede over Gerner. Gerner havde gjort noget meget, meget forkert. Og så gik de så til Martinus og klagede over Gerner. Og de ville have Martinus til at holde med sig. Så sagde Martinus, det kunne han ikke røre ved. Gerner, han er ansat af Gud. Men bare for at vende tilbage til dit spørgsmål, for det var det første, jeg associerede til. Gerner er ansat af Gud. Så jeg tror altså, at da Gerner kom ind i billedet, så har han bedt til Gud, skal han være medarbejder, eller skal han ikke være medarbejder? Og så har han fået en stærk impuls om, jamen det skal han være. Og det vil så sige, at så har Martinus ikke behøvet at undersøge mandens personlighed. Han har bare bedt til Gud, skal han være der, eller skal han ikke være der? Det er jo klart, vi er på det udviklingstrin, vi er på, og der er opstået problemer mellem forskellige medarbejdere. Ja, men kunne Martinus da ikke have forudset det? Jamen det skulle han slet ikke. Hvis nu der altid var harmoni og kærlighed mellem alle, der arbejdede inden for sagen og var ansat for sagen, så fik de jo ingen udviklingsmuligheder, så kom de jo aldrig ud af dyreriet. Så der skal jo også være de her konflikter og problemer, som gør, at man udvikler sig videre.
Mogens Møller, som vi så lige var inde på før. Jeg tror altså faktisk, at han er den foredragsholder, som har holdt flest foredrag. Jeg tror, han har holdt flere foredrag end Martinus. I dag er der måske 10-15 foredragsholder, som rejser rundt i provinsen, rundt i Jylland og holder foredrag. Det er ikke ret mange, der kommer til Nordjylland. Nej, men dengang var Mogens Møller den eneste, der rejste rundt. Han rejste rundt i Sverige, og han kunne have i efteråret 12-13 uger i træk, hvor han holdt 4-5 foredrag. Han rejste fra by til by til by, og så igen på våren 12-13 uger i træk og rejste fra by til by. Og han rejste jo så også regelmæssigt til Göteborg og Jönköping og Linköping og Stockholm osv. Han rejste og rejste og rejste året ud og året ind. Så han sled sig næsten op som foredragsholder. Og i erindringsbogen, så er der, sad der et billede af Gerner Larsson og et af Mogens Møller. Og I kender godt det her med, når man går på en kirkegård, så går man og kigger på gravstenene, og så skal man altid se, hvor gamle de blev, og så skal man til at trække 2 årstal fra hinanden. Og da jeg så så erindringsbog, så kunne jeg så se ved Gerner Larsson, der stod 1907-1973. Nå, han blev altså kun 66 år. Så kiggede jeg på Mogens Møllers årstal i den der erindringsbog, og der stod så 1914-1980. Han blev altså også 66 år. Så tænkte jeg, det er åbenbart normen, at man kun bliver 66 år, 66 år, når man er foredragsholder. Så jeg var jo også lidt nervøs, da jeg nærmede mig de 66 år. Men nu er jeg åndet lettet op, nu er jeg blevet 67 år. Faktisk så var både Gerner Larsson og Mogens Møller født i fiskens tegn. Og jeg ved også præcis med Gerner Larsson, at han var fisk med tvillingascendant. Og for at sidde og prale lidt, så kan man sige, altså, det at man er fiskens tegn, det er det 12. tegn. Det betyder, at man er noget intuitiv. Og det at man har tvillingen på ascendanten, det betyder, at man lider af munddiarré. Altså man snakker og snakker og snakker og snakker og snakker. Og jeg kender også Ingemar Fridell. Han er 1 år yngre end mig. Han er også fisk med tvillingascendant. Så derfor følte jeg mig måske også lidt tættere på de der foredragsholdere. Men du har talt om en masse mennesker, er alle døde? Ja, de er alle sammen døde. Ja. Ja, jeg kom lige til at nævne Per Brugs Jensen fra Svendå Rossen. Og de er født i 1932 og 33. De lever stadigvæk. Og det vil så sige, at de er et par 80 år, men de er begge to holdt op med at holde foredrag, men de lever stadigvæk. Jeg lige spørger Martinus, han var løve. Hvad var han vegetar? Ja, så han var ikke født vegetar. Han spiste jo altså den mad, man spiste ude på landet på det tidspunkt. Okay. Og han blev vegetar, efter han fik kosmisk bevidsthed. Det gjorde han? Ja. Han fortæller en historie fra sin barndom, hvor han skulle gå ned til slagteren og købe noget mad. Dengang hed det en spækhøger. Og så skulle han så ind i den slagteributikken. Og han siger altså, at det lugtede sådan, så inden han fik det helt dårligt. Han var lige ved at kaste op og kunne næsten ikke holde det ud. Og i dag er jeg meget stærk overfor disse ting. Som barn var jeg også meget sensibel. Jeg skulle jo gå til spækhøgen og købe kød eller sådan noget til min plejemor. Men der blev jeg også dårlig. Og jeg så, hvis lidt til at lade døren stå åben. Så sagde jeg jo gerne, luk døren. Så synes jeg, muha, hvis... Og så måtte jeg lukke døren. Men så kom jeg hjem og var meget bleg. Så sagde min plejemor, hvad er det? Ja, jeg kan ikke tåle denne lugt. Du er en værtsplads. Hendes egne drenge, de var jo meget stærke, men jeg har aldrig været så sensibel. Han blev færdig med Møbal og Marie i 1913. I foråret, måske i maj 1913, blev han færdig på Møbal og Marie, fordi han skulle aftjene sin værnepligt. Og det skulle han gøre i København. Og han var jo vældig glad og vældig betaget af at komme til København. Som en person med kosmisk bevidsthed, så havde han jo en langt større bevidsthed end almindeligheden. Og så skulle man fødes i sådan en lille landsby ved 1900-tallets begyndelse ude på landet. Så skulle jeg så være soldat og måtte så rejse. Så fik jeg 8-dags ferie. Jeg rejste fra 8 dage før jeg skulle være soldat. Og så var jeg hjemme ved min plejemor der, og så skulle jeg så rejse til København. Der kom jeg så dagen før jeg skulle være soldat, for jeg skulle da se København også. Og det var jo det største eventyr, jeg nu har oplevet. Og jeg kom jo så den aften, før jeg skulle soldat. Jeg har fået lavet hotelværelse der hele, så skulle jeg jo ud og så gå og strøge. Og jeg har jo det her med rådhusklokken, de minder mig den dag i dag om den nat. Jeg synes, sikkert et liv, sikkert butikker, sikkert mennesker. Jeg synes, det var et kolossalt liv. Jeg har jo aldrig set en købstad rigtigt, uover de her små Jørgen og Horsens og sådan noget.
Nå, men så næste dag, der skulle jeg så på Ålesværftet, og det var også helt sjovt. Ja, det var som marinesoldat, ja. Martinus blev indkaldt til at gøre militærtjeneste. Jamen, han var jo 100% pacifist, men han gjorde ikke oprør. Han modsatte sig det ikke, som Martinus. Han gjorde sin værnepligt, ligesom alle andre soldater. Og han kom ind til marinen, ind til flåden. Men han har åbenbart været sådan noget specielt ved at være meget venlig og kærlig. Og, altså, han har haft sådan et særligt væsen over sig. Så på skibet er der jo en kaptajn. Og så er der noget, der er en maskinmester. Og i gamle dage, så var det en rang, der var næsten lige så høj som kaptajnen, altså være maskinmester. Og så blev Martinus udvalgt til at blive maskinmesterens oppasser. Så det vil sige, at han kom ikke til at bære våben, men han aftjente sin værnepligt som... Og han syntes, det var herligt at komme ud og sejle, og var glad for de der sejlture. Og maskinmesteren var jo tit venlig ved Martinus, når det lå ved havn i København. Jamen, så kunne han bare tage fri resten af dagen og gå en tur i byen. Men så hørte Martinus om, og en, som var blevet kasseret, fordi han havde dårlige tænder. Men så er der en dag, jeg vil være en af den 3-4 dage, så der kommer der en. Jeg skal hjem til morgen. Skal du hjem til morgen? Ja, hvordan kan det være? Jo, vi har dårlige tænder. Kan du hjem til for det? Ja, det kan man da. Jeg skal altså. Så skal jeg andet også hjem. Og så kom jeg også til lægen. Det var en værnepligtig læge, der skulle undersøge mig først. Og jeg blev så indskrevet til at skulle møde hos den rigtige læge, altså overlægen. Han gjorde alle mulige indvendinger, men jeg blev ved at forstå, at jeg kunne ikke tykke det salt. Vi fik saltkød og gulerødder. Så kunne de spise gulerødder, sagde han så. Hvad fik de først med peber i det private? Åh, jeg fik grøger med. Hvorfor er det på skærsmæring? Nå, der fik de grøger med. Ja, jeg var godt klar over, at det vidste nok var noget fuff. Selvfølgelig kunne jeg nok spise andre ting, men det var da meget besværligt. Og så var det også en ting til, når mine tænder var sådan, at jeg kunne kassere, så hvorfor skulle jeg så ikke have det? Jo, så, ja, men så var det jo så, det, så kom jeg så til en kassationsret, og der blev jeg så overført til 10 år tilbage, det er nogen gang 10 år tilbage. Jeg blev ikke kasseret, men ført tilbage til en 10 mennesker, der var 10 år ældre end mig, så det ville blive krig, så ville jeg komme til at gå langt bag fronten, hvis jeg blev gammel nu. Så jeg ville ikke gå ud i farzonen. Nu skal jeg lige sige en sidste ting, fordi nu sidder der også nogle svenskere her, som har lidt forstand på mad. Men altså Martinus, da han fik sin kosmiske bevidsthed, så kunne han jo se, og så kunne han mærke, at det var ikke rigtigt at spise kød. Så han trappede meget kraftigt ned på det. Og han fik sin kosmiske bevidsthed jo den 24. marts 1921. 24. marts 1921. Og så holdt han op med at spise kød i løbet af 21. Og så boede han på et pensionat, og hvor hun synes Martinus var en mærkelig en, fordi han ikke ville spise kød. Så det blev næsten sådan en hel ceremoni, at det blev aftalt, at til jul, så var det altså sidste gang, at Martinus ville spise kød. Og det var en fiskeret, og den var tilberedt efter en svensk recept, efter svensk opskrift, og det hed lytfisk. Lytfisk? Lytfisk, det er norsk. Ja, norsk, og så kjærlig, det er handfisken i Lofoten og tørket, og så ja. Ja, fordi nogle gange de var tørret, og fordi nogle gange så siger han også, at det var klipfisk, og klipfisk er jo tørret fisk. Ja, men det lager ikke lytfisk og klipfisk, det er jo tørfisk. Okay, ja, fordi han, det der lytfisk, jeg tror Martinus siger, at han fortæller om, at det havde sådan en meget neutral smag, eller en meget fersk smag, fordi at det var lavet efter svensk recept. Det var bare sådan, da du spurgte om det, for nu har jeg virkelig forsket i det. Jeg fik en forespørgsel fra Stockholm, og så satte jeg mig ind i arkivet og forskede. Så svaret er altså, julen af 21, det var sidste gang, Martinus spiste kød, og han spiste altså torsk, tilberedt efter en svensk opskrift. Ja, vi lager... Eller er det en torsk? Hva? Lange, ja, en torskfisk. Ja. Ja, altså, vi lager lutfisk. Norsk lutfisk, nei, aldri. Norsk lutfisk, det er tørket torsk, eller skrei, da, som er den store fetteren. Men, mens svenskene har mer lange, og den er lite... Det glæder mig, at vi virkelig får det her emne belyst godt og grundigt. Men min teori vil jo så være, at det har været svært at få fat i en svensk lange fisk, eller den norske fisk. Så jeg vil tro, at de har købt en torsk i en butik i København, og så tilberedt den og lavet den efter svensk recept. Det er noget, man får med sådan noget sød sovs, eller en mild sovs.
hvit sovs er. Ja, ja, der har vi også forskjell, for vi har hvit sovs med mye sennepi, ja. Og så har vi bacon, bacon, ja. Og så har man ertestuing eller kålrotstappe, og kokte poteter, og i Nord-Norge har de også litt brunost gjetost, som de skaver opp og har ved siden, og det veldig godt. Ja. Vi har ikke hele spekken. Men Martinus mente i hvert fald, da han fortalte mig, at sovsen den var sød. Det var en hvid sød sovs, ja. Som var med til hans sidste kødmåltid. Så var det slut. Og Martinus, han røg ikke, og han drak ikke, og han rørte ikke kvinder. Er du sikker, før han fik hospicebevidsthed? Ja, jeg har jo nogle anekdoter, som jeg måske kan komme med her i Venners Kris. At der var en gang som ung, at han var til bal eller sådan noget på landet. Og så skulle han så følge en pige hjem, eller pigen ville gerne have ham med hjem. Så han blev jo så inviteret med ind på hendes værelse efter festen. Og hun ville jo gerne i seng med Martinus. Og så fortæller Martinus, at han følte det, som om det isnede ned ad ryggen på ham. Og så kunne han mærke, at det skulle han ikke. Nå nej, nej, han skulle tidligt op og på arbejde i morgen. Han måtte hellere gå hjem, og så gik han hjem. Det er, hvad han fortæller. Og en anden anekdote, han har fortalt, det var, da han boede og delte en lejlighed med Gerner Larsson, der i slutningen af 1920'erne, så kom der også en dag en dame, som boede i opgangen, og ringede på nede ved Martinus, og så havde hun så en flaske olie med, og måske et håndklæde. Ja, hun havde så ondt i ryggen, om Martinus ikke kunne give hende noget massage på ryggen. Næh, Martinus havde hørt, det boede en sygeplejerske dernede på første sal, om hun ikke kunne gå derned og bede om at få noget massage dernede. Så der passede han sådan lidt på at holde sig i baggrunden. Homoseksuel? Jo, han havde en homoseksuel lægning. Ja. Der var en gang, han fortalte, at der var en af hans ungdomsvenner. Han prøvede på at få Martinus afsat til søsteren. Kammeraten, han ville gerne, at Martinus skulle blive kæreste med søsteren. Men så siger Martinus sådan lidt for spøjs skyld, men jeg vil da meget hellere have haft broren. Ja, og Martinus havde et meget kærligt væsen, og han boede derude på landet. Og så når der var en anden kammerat eller en ung mand, så kunne Martinus give ham et varmt håndtryk og et varmt blik. Og så fik han en ubehagelig modreaktion. Så fik han onde øjne. Så fik jeg onde øjne. De bliver vrede på ham, siger Martinus så ud for det. Ja, vi skal jo prøve på at skjule vores dårlige sider. Når jeg er her, Martinus Sinterklint, så prøver jeg på at skjule mine dårlige sider, så godt jeg kan. Men Martinus, han skulle faktisk skjule sine gode sider. Martinus siger ligefrem også, at han ville gerne omfavne og kærtegne alle mennesker. Men Martinus kunne ikke kærtegne kvinderne. Fordi så ville de tro, nå, Martinus har brændt varm på mig. Martinus er blevet forelsket i mig, men ikke dig, og ikke dig, ikke dig. Ja, altså. Så det gik ikke. Og Martinus kunne heller ikke kærtegne mændene, det gik jo heller ikke. Så på en måde levede han sådan et ensomt liv, at han måtte holde sin gode side, han måtte holde sin sympati tilbage. Det er sådan mit eget billede, men jeg forestiller mig, hvis en pædagog er sammen med børn, ikke? Hvis man levede på en planet, hvor det kun var børn, og kun kunne være sammen med børn, så havde man jo ingen ligestillede. Men det kan ikke rigtig nytte noget, at man har seksualitet med børn. Men der var jo ikke andre end børn, så at sige. Så på den måde har Martinus også været ensom. Fordi han ikke havde lige mænd. Så han måtte jo holde igen på sine gode sider, så at sige. Men han havde en bemærkning. Det sagde han ofte. Selv i foredrag, så sagde han, ja, jeg ville jo gerne omfavne og kærtegne alle mennesker. Men det kan jeg jo ikke gøre. Men så kan jeg gøre det i mine tanker. Og Martinus, han fortæller jo også om, hvor vigtigt det er, hvad vi tænker. Og han mener jo også, at sygdomme opstår på grund af fejltænkning. Men han mener også, at man kan gøre sig rask ved at tænke rigtigt på andre mennesker, ikke? Og han mener altså også det her med at være kærlig over for andre mennesker, også at gå i forbøn for andre mennesker. Det har en utrolig virkning, at man kan koncentrere tankerne på at ønske andre mennesker noget godt. Og det er forfærdeligt at koncentrere sine tanker på at gøre andre ondt. Og det mest kendte eksempel i dag, det er jo det der med voodoo et eller andet sted over i Mellemamerika, hvor de sidder og stikker nåle i dukker og forestiller sig, at det er ens fjende, og så får de vitterligt sår i armen. Martinus bruger sådan noget som et eksempel på, at tankerne har en utrolig magt. I princippet er det ikke forskel på sort magi og hvid magi. Det er bare det, at tankerne virker ind på den fysiske materie. Men har man onde tanker, så virker det jo ind med, at man bliver syg, og man gør noget ondt, og virker det ind med noget godt og noget kærligt. Så tankerne har langt større magt, end man tror. Så Martinus sagde jo, det gør ikke så meget, at det ikke kan omfavne og kærtegne alle mennesker, for det kan jeg gøre i mine tanker.
Tankerne har jo en langt større betydning, end man tror, og kan man så ikke gøre det i praksis i den ydre verden, så er det jo faktisk lige så godt at gøre det i sine tanker. Martinus siger jo også, at hvis man har nogle fjender eller nogle uvenner, det er jo ikke noget, der er bedre, at man kan tilgive dem i sine tanker, og man kan bede for dem, ligesom Jesus bad for sine fjender, man kan ønske dem det bedste, der er nogen, de er vrede på mig, de er skæld. Man kan ønske, at de skal få kærlighed og lys og lykke, at de må mærke Guds nærhed, at de må føle sig glade og lykkelige, og de må have optimisme og livsmod og livsløst osv., og det virker ind på dem. Han siger lige frem, han kan iagttage med kosmisk bevidsthed, at der går lyse bølger, energibølger, karmabølger, fra den, der beder, til den, der bliver bedt for. Det slår ind i vedkommendes aura. Og jeg synes, det er så dejligt at få sådan et helt konkret billede på, at det hjælper at gå i forbøn for andre mennesker. Det virker at gå i forbøn for sine fjender. Men, siger han, så kan det jo godt være, at ens fjende vil ikke være ven med mig. Jamen, hvis han ikke vil være ven med mig, så er det hans sag. Og så siger Martinus, det er ingen belastning. Den, der har gået i forbøn og tilgivet sine fjender, kan ikke blive syg af det. Så man kan sige, nu har jeg gjort det, jeg kan gøre. Hvis han ikke vil være venner med mig, det skal jeg ikke græde over at være ked af. Det er uden for mit område, det har ingen indflydelse på. Det bliver hans område, men jeg skal gøre det, jeg kan gøre. Og så siger Martinus lige som en enkelt lille detalje, at det kan også godt være sådan, at hvis den, man beder for, den, man er gået i forbøn for, den person, som man sender positive tanker til, hvis vedkommende er meget stresset og spændt og optaget, så kan de her lyse energier ikke slå ind. Så står de parkeret uden for vedkommendes aura og venter på at slå ind, indtil vedkommende sådan lige slapper lidt af. Og jeg ved ikke, om I kender det der situation fra jer selv, at nogle gange sidder man og har stress, så kommer man til at sidde ved køkkenbordet, så slapper man lige lidt af. Så føler man, det skal nok gå. Det ordner sig nok. Så får man lidt forhåbning, lidt fortrøstning, og man ser sådan lidt lysere på det, og man ved egentlig ikke, hvor det kommer fra. Det kender vi godt sådan, at man har sådan et øjeblik, man føler, det skal nok gå. Det ordner sig til det bedre. Og sådan et øjeblik, det kan godt være fordi, at der er nogen, der har tænkt på en. I det øjeblik, man lige slapper af lidt, så kan den energi slå ind. Det kan godt være nogen, der har bedt for en, og nogen, der har sendt en positive tanker. Så det kommer ind. Selvom det ikke kommer ind øjeblikkeligt, så slår det alligevel ind på et tidspunkt. Du, Martinus, de forældrene han havde, ja. Altså nu når han blev kosmisk ja. Medvetenhet, hur valde han dem, eller hvad var det for forældre han? Ja, Martinus har ikke valgt sine forældre bevidst. Det foregår efter loven for tiltrækning og frastødning. Og Martinus har kommenteret en sjov detalje i forbindelse med forældrene, som måske kan forklare lidt af det. Martinus mente jo, at jøderne på den tid for 2000 år siden var det mest udviklede folk, det mest fremstående folk. Og da så verdensgenløseren Jesus skulle inkarnere, han var jo ikke jøde fra tidligere liv af. Han var kosmisk bevidst fra en højere verden. Men han skulle selvfølgelig have så god en hjerne som muligt. Og derfor skulle han inkarnere hos det folk, som var længst fremme i udviklingen. Og derfor var det bedst at inkarnere i inderkrisen der af jøderne. Og da jeg gik i gymnasiet, lærte jeg, at halvdelen af alle Nobelprisvindere, de var jøder. Fordi jøderne havde der sådan nogle gode hjerner, og man så jo også i Tyskland eller andre lande, de klarer sig godt, de bliver rige, de er de dygtigste, de har nogle gode hjerner. Så det havde Martinus også fået for sig, at jøderne havde nogle gode hjerner, altså nogle gode hoveder, og det er jo også genetisk betinget. Så Jesus blev født ved jøderne, fordi han skulle have en god hjerne, og Martinus mente også, at han var delvis jøde. Og man kan også se, at han havde, hvad jeg vil kalde, jødisk statur og kropsbygning. Han har brune øjne og sort hår osv. Og nu har jeg fortalt så meget om min mor i det her, så lad mig bare fortsætte. Min mor, hun var en meget dygtig slægtsforsker. Og hun kunne gå i landsarkivet, og hun kunne læse gotisk håndskrift, og hun var vel den første, der sådan for alvor undersøgte Martinus' familieforhold på arkivet. Og det viser sig jo altså, at det fortoner sig. Man ved ikke rigtig, hvem det er Martinus' forældre. Man ved, hvem det er Martinus' mor. Men man ved ikke rigtig, hvem det er Martinus' far. Og med hensyn til moren, så ved man også, hvem der er mor til hende. Men man ved heller ikke, hvem der er faren. Så det vil sige, at er Martinus' fire bedste forældre, så ved man egentlig kun, hvem der er mormoren. Og jeg mener, min mor fandt et sted i nogle af skrifterne, at Martinus' mor blev kaldt for tysker Christine. Så der er noget, der tyder på, at hun godt kan være tysk-jødisk afstamning. Men Martinus har selv brugt det udtryk,
at han også var halv jøde, fordi at han skulle have så god en hjerne som muligt. Martinus forklarer, at han faktisk ikke inkarnerede i den krop, der svarede til hans udviklingstrin. Han inkarnerede i det genetiske materiale, der var til rådighed på kloden. Hvis jeg nu forestiller mig, at jeg vil gerne være den største, den højst udviklede af alle på en hel klode, så kan det jo være, at jeg fik lov til at inkarnere på abernes planet. Så kan jeg godt blive den højst udviklede, ikke? Men så bliver jeg jo nødt til at inkarnere i en abekrop, og så forhåbentlig den bedste abekrop, så jeg kunne blive alfahan der og kunne klare tingene. Man kan sige, at det hørte med til Martinus' mission, at han skulle leve så normalt som muligt, og han skulle leve så ubemærket som muligt. Han blev ved med at være medlem af folkekirken til sin død, og han klædte sig i samme tøj. Hvis folk gik med jakkesæt og slip, så gjorde Martinus også. Han gjorde alt det, han kunne for at leve så ubemærket og så almindeligt som muligt. Og så har det jo åbenbart også hørt med til den allerstørste planlægning, at han skulle føde sin almindelige krop, og han skulle leve på almindelig måde. Jeg tror godt, det kunne have ladet sig gøre fra den åndelige side, at der kom en verdenslærer. Martinus kunne være kommet. Nu skal jeg foredrage i Klint. Så materialiserede Martinus sig lige ned i foredragssalen og steg op på talerstolen, holdt sit foredrag, og det materialiserede sig. Så kan I tro, det kom mennesker op. Der ville være 10.000, som ville høre Martinus, hvis han kunne lave det kunststykke og materialisere sig før et foredrag, og det materialisere sig bagefter. Det ville jo i den grad have været spektakulært, men det ville have ødelagt hele hans sag, fordi så ville folk, som ville have autoriteter, og altså ligesom man ville dyrke Jesu mirakelhelbredelse, så ville det jo have blivet en religiøs bevægelse, som man blev tiltrukket af, fordi her var en, der lavede mirakler. Men man måtte kun blive tiltrukket til Martinus' sag, hvis det gav logiske forklaringer på livsmysteriets løsning. Så derfor lå det hans skæbne, det lå i kortene, at han skulle leve helt almindeligt. Og han kom jo endda til at leve under fattige kår, og han levede meget fattigt, og han var meget beskeden. Selv da han boede på Martinus Institut i København, jamen der var hul i sofaen, jamen det kan da repareres, og tøjet det kan også lappes. Det gør man jo ikke i dag, så smider man møblerne ud. Hvis der er hul i sofaen, så bliver det hele smidt ud. Så han var jo ikke sådan til at smide ting ud, han var jo sparsommelig og genbrugte tingene. Men det var det med forældrene der, altså det står lidt hen i det uvisse. Der er to teorier om, hvem der er far til Martinus. Martinus' mor, hun var husholderske, husbestyrerinde. Ja, hun var husholderske hos en godsejer. Men dengang var det jo også tit, at det var godsejerens elskerinde. De var bare ikke gift, men de levede jo som det ægte par. Så det kunne være godsejeren, som var far til Martinus. Men studerer man så på landsarkivet, så kan man se, at så står der udlagt barnefader. Og der stod så, at det var en Christian Thomsen, eller som var en gårdskarl. Og dengang på landet kunne det godt være sådan, at godsejeren betalte en karl på gården for at lægge navn til mod betaling. Men i alle fald, faren skal betale alimentationsbidrag, skal betale børnepenge. Så denne her Thomsen kom altså til at betale børnepenge. Så inden for Martinus forskning er det jo to skoler. Den ene mener, at det er Thomsen, som er den virkelige far, og den anden skole mener, at det er godsejeren, som er far til Martinus. Og derfor stod det lidt hen i det uklare. Men Martinus har i et foredrag fortalt, at da han var med til sin mors begravelse, Martinus' mor døde meget ung. Hun blev kun 52 år og døde af kræft efter en operation på sygehuset i Hjørring. Moren døde i 1901. Martinus har været 11 år, og der var Martinus så med til begravelsen. Og der kunne han så altså se, at godsejeren stod virkelig og græd. Og min kære Stine, eller hvad der var, han sagde. Og der fik Martinus altså sådan en stærk fornemmelse af, at det måtte være ham, det var hans far. Hvor er godsejeren? Godsejeren? Ja, hvor var hans navn? Han hed Lars Larsen. Der Silkeborg. Martinus kom så til at blive opdraget hos morens bror. Det var nu kun en halvbror. Det var jo ikke så godt, at man var så mange børn, der var født uden for ægteskab. Så man kan jo sige, at Martinus' forældre og det hele det der, de var jo den laveste kaste. Det var så, fordi det var meget indre missions. I Sverige har man det, der hedder pingstvennerne osv. Altså det var sådan en virkelig stærkt moralsk miljø, og det var så
Men det var, man var helt fordømt, og det var forkasteligt, at man fik børn uden for ægteskab. Så. Indre mission har vi noget. Jamen, det, er også, det var indre mission deroppe. Og det miljø voksede Martinus op i, og det er jo så klart, altså, at hans mor var jo en syndig kvinde og en synder. Og jeg tror også, min mor fortæller der, at der står i kirkebogen, at udlagt barnefader Jens Christian Thomsen, og så har præsten skrevet det, Gud vide, om dette er sandt. Stod der faktisk i kirkebogen, og det vil må efter min mors tolkning betyde, at i folkemunde, så vidste man godt, at det var godsejen, og det talte man om. Så præsten altså følte anledning til at skrive, Gud vide, om dette er sandt. Men jeg har lige en historie mere, jeg godt vil føje til, og det var jo så, at Martinus blev opdraget hos morbroren, og som også havde en kone. Og de levede på en meget lille ejendom. De levede meget fat. Hans morbror, altså halvmorbror. Og de var kærlige mennesker. De har taget sig mange børn. De har selv fået mange børn, og de har også haft plejebørn. Jeg tror, de kom op på at have 12 børn. Og jeg tror faktisk, efter Martinus kom der også en plejedatter. Martinus, han blev nummer 12 i rækken, og han var så altså en plejesøn. Men Martinus ønskede ikke at blive forbundet med familielivet. Og det interessante var, at dengang jeg gik på vinterskole i 1985, så fortalte jeg en af de ældre Martinus interesserede, en dame, der hed Inge Sørensen, så sagde jeg til hende, ja, min mor, hun er oppe i landsarkivet forsket i Martinus' familieforhold. Det må hun ikke. Det ville Martinus ikke have. Nå, sagde jeg. Jo, men så kom hun faktisk og spillede noget bånd op, fordi Martinus, han havde sådan et årligt besøg i Sindal, en gang om året, og så kom jo Sam Singel og sådan Inge Sørensen og Gerard, og det var sådan, så var sådan en helt udflugt op, og de kørte en tur, og så nogle gange så havde de sådan en båndoptager med i bilen, hvor de kørte rundt og så alle de der steder, hvor Martinus havde gået i skole, og hvor han havde boet, og hvor han havde gjort det og det. Og så begyndte de at spørge ind til Martinus' familieforhold, og så siger han i en af de der båndoptagelser fra bilen, at det ville han ikke have, at man undersøgte. Han ville ikke forbindes med familie. Han ville altså være fritstående alene. Og så fortæller historien så, at i 1943, da køber Martinus Institut i København. Det er jo en kæmpe stor villa på Frederiksberg, en patricialejlighed. Og de der fattige mennesker op i Nordjylland, de har hørt, Martinus har fået en stor rigmandsvilla. Martinus har skudt papegøjen, som man sagde dengang. Altså han har virkelig været heldig at få sådan en kæmpe stor ejendom. Og kort tid efter, så kom der nogen fra familien på besøg. Og så vidt jeg kunne forstå på min mor, så havde han altså to halvfætre. Han var i pleje hos morbroren og hans kone, og de havde jo så nogle egne børn. De var så, jeg ved ikke, 3, 5, 7 år ældre end Martinus, og de kom jo så på besøg på instituttet. De besøgte jo ellers aldrig Martinus. Og så fortæller historien, at Martinus han var meget lige ud af landevejen, han var meget straight. Og så forklarede Martinus, at han havde en sag, og alt det han ejede og alt det han havde, de skulle gå til sagen. Så han ville gerne gøre det helt klart, at familien kom ikke til at arve noget som helst. Og så kom de ikke på besøg mere. Hvordan havde Martinus råd til at købe Martinus Center Klint her i 1934? Hvordan havde han råd til det og det? Det havde han ikke råd til. Han havde ingen penge. Han lånte, han fik gaver, det blev testamenteret. Og han understregede gang på gang til fødselsdager, og når han takkede, alle pengene går til sagen. Alle pengene. Det var ikke sådan, at Martinus købte Rolls Royce og dyre biler osv. Han levede hele sit liv fattigt og beskedent. Nej, det lysnede jo, da han blev 67 år, så blev han jo folkepensionist. Så fik Martinus jo sin folkepension, som alle andre mennesker, og kunne leve af den. Han kom tit med den replik i sin fødselsdagstale og sin takketaler. Alle pengene, det går til min sag. Og den besked fik familiemedlemmerne også, at alle hans penge, de gik altså til sagen. Så på den måde har Martinus været et forbillede. Må jeg spørge om lige i øjeblikket i den danske folkekirke, der diskuterer man meget om det er åndens opstandelse, eller det er kødets opstandelse. Ved du, hvordan Martinus så på opstandelsen? Om Jesus enten havde været rigtig død, eller han var, der var sket noget, at han ikke var død alligevel, eller han var blevet kommet til en familie, som var omkring ham. Eller at ja, der tales meget om åndens opstandelse, sig igen for sine disciple, ja. Man har pinsene, man har hele. Jo. Hvordan ser Martinus? Jamen, det beskriver han meget klart. Og det skriver han i bog nummer 2, Påske. Og det er også nogle gange, hvis man spørger, hvordan så Martinus på Jesus? Så skal man læse bogen Påske. Og det er en meget inspirerende, meget smuk bog.
Og der skriver Martinus jo, at det centrale i Jesu mission, det var, at han skulle være model. Han var modellen på det fuldkomne menneske, det rigtige menneske. Han skulle vise modellen, og han skulle vise det for folk. Og blandt andet der i bogen Påske, skriver han jo så om, at han mente, at Jesus han ikke bare kunne lave mirakler, han var også i stand til at materialisere og dematerialisere ting. Og nu er jeg sådan lige her i starten af spørgetimen været inde på. Martinus mener vitterligt, at han er født i kød og blod, og han er altså søn af Josef og Maria. Så er det jo så, at af en eller anden grund, Martinus siger, at ja, der er jo mange mennesker, de har forskellige lægning til det seksuelle. Nogle er nogle dydens apostler, som helt afstår fra det seksuelle. Men det kan man blive seksuelt afspurgt af i kommende liv, hvis man kan både berettigt og uberettigt afstå fra seksuelle nydelser. Og så er der så altså nogle religioner. Når man ser de der skulpturer over for Østen, selv på templer osv., der er det jo mange seksuelle scener osv., de var meget seksuelt frigjort, og det siger Martinus, at religionerne er forskellige, ligesom menneskerne er forskellige. Men det bliver jo altså meget inden for den katolske kirke, at man blev seksuelt afholdt, og måske også lidt uberettiget. Og der bliver det ligefrem noget syndigt at have samleje. Det seksuelle bliver noget syndigt. Så derfor kunne man ikke have, at Josef var far til Jesus. Det måtte være den hellige ånd. Så derfor var jomfru Maria befrugtet af den hellige ånd. Og hvad hedder det? Den ubeplettede undfangelse. Altså det skulle være den rene undfangelse. Det var meget. Så siger Martinus, hvorfor står det i Bibelen? I begyndelsen af Markus evangeliet, første kapitel, der står Josef forfædre opregnet. Er det 20 forfædre, eller hvis ikke lige ramt 40? Det står, hvem der var far til den, far til den, far til den, far til den, og far til Josef, som var far. Og så siger Martinus jo, at det er jo guddommeligt med det seksuelle. Man oplever jo Guds ånd i det seksuelle. Det er slet ikke noget smudsigt, noget syndigt. Martinus ophøjer sådan set den seksuelle akt til noget guddommeligt. At det er Guds ånd, det er noget meget fint og fornemt. Så derfor mener Martinus, at Jesus er født af to jordiske forældre. Og han har levet et jordisk liv, og han døde. Og i bogen Påske, der forklarer Martinus så, faktisk noget, som ikke står i Bibelen og andre steder, det må Martinus have undersøgt af intuitiv vej. Og der skriver han altså, han beskriver, hvordan Jesus dematerialiserer sin krop ved graven. Jeg tror ligefrem, han skriver, at han blev lagt i sådan en klippegrotte med en stor sten foran. Men der kom, da han dematerialiserede, så blev grotten glasklar, og stenen trillede væk, og Jesus opstod ved det, at han ligefrem dematerialiserede sit lig og fjernede det. Og da de så kommer Maria og Magdalena og hvad der, og Johannes, eller hvem der kommer påske morgen, så er den kæmpe store sten, den er trillet fra graven, og graven er tom. Det mener Martinus, og han skriver i Påske, at han har lagt sit legeme et sted, hvor det ikke vil blive forstyrret af mennesker. Så det vil sige, at han kan ikke få tingene til at forsvinde, men han kan få det til at gå over i en stråleformet tilstandsform, for at materialisere den igen, ligesom vand kan være fast, det is. Det kan være vand, det er flydende, og det kan være gas. Men det kan også gå over i en stråleform. Men det holder ikke op med at eksistere vand, så kan det på et senere tidspunkt blive til vand igen. Så der er Martinus' beskrivelse altså, at Jesus materialiserer sit lig og lader det et andet sted. Og Nostradamus har antydet, at engang vil man finde nogle meget ophøjede legemer. Så det ved ikke, om man nogensinde... Ja, det skulle ikke undre mig, om man måske finder det en dag. Men jeg vil bare sige, at det var faktisk ikke lige... Det tror jeg på, ikke? Nå, ja, okay, jeg ved godt, det er det med kødets ånden topsanse, men jeg kan godt lige runde af med så også alligevel at sige Martinus' forklaring. Der forklarer han så også, at da Jesus viser sig for disciplene ved pinsetid, lang tid efter, der siger Martinus, at Jesus materialiserer sit legeme igen. Og der skal man så frem til slutningen af livets bog, bind 5, i stykke 1936, skriver Martinus om, hvordan man i de primitive stadier kan materialiserer sin krop. Og der taler han om A-stof og A-kraft. Og A-kraft, det er altså ikke atomkraft. Han taler om A-stof. For at materialisere sig, skal man have noget A-stof. Og det vil sige, at der skal være nogle medier. Og sådan har man også i spiritiske krise arbejdet med at materialisere afdøde ånder. Medierne skal have noget overskudsenergi. De skal have noget ektoplasma, noget overskudsenergi. Martinus for at være neutral, så kalder han det A-stof. Og den diskarnerede ånd skal have noget kraft at ville ind, og så det er altså noget A-kraft. Og når det diskarnerede væsens A-kraft går i forbindelse med mediets A-stof, så kan den diskarnerede ånd materialisere sig. Og der siger Martinus, at Jesu disciple, de var så højt udviklet og havde så meget ekstra energi eller ektoplasma, at de kunne stille den overskudsenergi til rådighed, der skulle til, for at Jesus kunne
materialisere sig der på jorden. Så Martinus mener altså, at han har materialiseret sig fra den åndelige verden, takket være, så at sige, disciplinens mediumistiske egenskaber, at de havde den der overskudsenergi. Men altså inden for kirken, den måde Martinus tolkede det på, ikke sandt, så tolker han jo kødets opstandelse, ganske enkelt som reinkarnation. Vi tror på kødets opstandelse, ikke sandt? Det betyder jo, at vi har et evigt liv. Men den kristne kirke anerkender jo ikke reinkarnationen, så de går jo ikke med til det. Men Martinus mener, at det er jo faktisk lidt skjult reinkarnation i det, altså kødets opstandelse. Og Martinus kunne jo også godt lide det der begravelse, at jord er du kommet til jord, skal du blive, at jord skal du igen opstå, hvor han jo så ser jord som symbol på det fysiske legeme, at jord skal du igen opstå, og det er jo også en genopstandelse. Så Martinus tolker også det med genopstandelsen som reinkarnation, og bruger det måske også lidt som argument for, at Jesus var klar over, at der var reinkarnation. Men det skulle så pilles ud af kristendommen, for at kristendommen skulle blive tilpas materialistisk, så man kunne udvikle teknikken. Vi står nu over for at skabe verdensforenede stater. Og det kan man gøre ved hjælp af computer og satellitter og mobiltelefoner og hele teknologien. Vi kan ikke få én verden, hvor alle mennesker kan dele alle jordens ressourcer på retfærdig vis, uden at have en højt udviklet teknik. Men teknikkens vugge kunne aldrig stå i et land eller et kultur, som troede på reinkarnation. Derfor var det vigtigt for jordklodens teknisk og videnskabelige udvikling, at reinkarnationen blev fjernet. Det er jo ikke ved et uheld, at reinkarnationen er kommet ud af kristendommen. Det kom det ved et eller andet kirkemøde i 400-tallet, eller hvornår nu det var, og så kom det ud af det. Men det var jo forsynet, der ville det. Ja. Jeg kan fortælle, at Martinus har skrevet om alle de bibelsteder, der tyder på reinkarnation. Og hvis I tager anden symbolbog, den handler jo meget om reinkarnation og karma og udvikling. Og i nogle af de der symbolforklaringer i det evige verdensbillede bog 2, der skriver Martinus også om alle de steder, han har fundet i Bibelen, der tyder på reinkarnation. Men det var ikke nogen fejltagelse. Det var en styring fra en højere magt, at det ville gå bedst, hvis reinkarnationen kom ud af kristendommen. Jeg ved ikke, hvor jeg har det fra, hvor jeg har hørt, for jeg mener, at Jesus sa, at de måtte ikke røre ved ham. Ja. Da viste det sig, at de måtte ikke ta på ham. Ja. Ja, på latin hed noli mi tangere. Rør mig ikke, noli mi tangere. Hvis man lige har malet et hus, så står der menymalet, så man må ikke røre ved huset. Og da Jesus var nymaterialiseret, var han også meget elektrisk og meget magnetisk. Og derfor må de ikke røre ved ham. Men ligesom når malingen tør lidt ind, så da Jesus han var kommet til normalitet igen, så fik Thomas, tvivleren, alligevel lov til at mærke efter. Fordi at Jesus materialiserede sig på sådan en måde, at disciplene kunne være sikre på, at det var ham. Så materialiserer han sig med navlehullerne i hænder og fødder, og med hullet, der kom fra lansen ved siden. Og så fortæller det så, at Thomas, tvivleren, ville have lov til at lægge hånden på hullet, derfor at være sikker på, at det var. Og på det tidspunkt, der måtte man godt røre ved ham. Men ikke lige, da han var nymaterialist. Ja, jeg kan lige sige, at i bogen Påske, så skriver Martinus om manden i den røde toga. Og det er Jesus. Og han siger også, at Jesus så sine bødler i et rødt skær, fordi blodet løb ned i øjnene på ham. Og der var engang en medarbejder, der spurgte Martinus, hvor kan du vide det fra? Hvor til Martinus skulle have sagt, det kunne jeg se af intuitiv vej. Det var sådan, at han kunne genopleve det på den måde. Og så tænkte jeg på, at jeg har været over i Lund, nu da vi har svenskere. Der har de jo en fin domkirke i Lund. Og der er en dansk kunstner, som hedder Joachim Skovgaard, som har lavet altertavlen. Det er som regel et alter, en altertavle. Men over i Lund Domkirke, der er det en mosaik. Kæmpe mosaik. Jeg tror, den er 8 meter høj. Og det interessante er, at det er en mosaik af Jesus i en rød toga. Og Martinus forklarer i nogle af de der foredrag, hvor han viser billeder og symboler, at kunstnerne har fremstillet det sådan og sådan og sådan. Og det er rigtigt. Sådan ser det ud på det åndelige plan. Sådan var det i virkeligheden. Fordi det kan kunstnerne få af intuitiv vej. Og derfor synes jeg, det var meget interessant, at Martinus i bogen Påske skriver manden i den røde toga og den danske kunstner Joachim Skovgaard i Lund Domkirke. Så jeg kan anbefale jer at tage en tur til Lund Domkirke og tage op og se det store altermotiv. Der er Jesus også i en rød kåbe. Man vil gerne have den her bog oversat til Esperanto. Og så var der en mand, som hed Graversen. Han var meget, meget dygtig til Esperanto, men han var ikke interesseret i Martinus. Men så var der nogen, de betalte ham for at oversætte Martinus' bøger. Fordi, altså Martinus' små bøger, for de ville gerne have de her små bøger oversat
til Esperanto. Jeg tror, han oversat de 8 første småbøger, altså bog nummer 1 til nummer 8, oversat ham der, Graversen. Han var ikke interesseret i Martinus, men Graversen fortalte, da han kom til det sted, hvor Martinus beskriver Jesus møde med Judas i dødsriget, så blev han så bevæget, at han begyndte at græde. Og det er altså en meget gribende scene, og det har virkelig med tilgivelse at gøre. Martinus beskriver, hvordan Jesus modtager Judas i dødsriget. Og Judas var jo dybt, dybt deprimeret over det, han havde gjort, og han var altså gjort selvmord. Og det er så smukt og så rørende, den kærlighed og den varme og den tilgivelse, der kommer fra Jesus i forhold til Judas. Så tror jeg også har hørt stadigvæk, der er mange, som bliver berørt af at læse den passage, for det er jo altså også virkelig kærlighed i praksis. Hvis nu ved det var sådan, at man forråder en mand, så ryger han i fængsel, og så bliver han tortureret ihjel. Det har man det jo ikke godt med. Det er jo altså ubetinget kærlighed, betingelsesløs kærlighed, eller som man siger på engelsk, unconditional love. Martinus siger jo også, at han kunne godt have skrevet romaner og noveller og spændingsromaner. Han havde jo et fantastisk litterært talent, men han skulle skrive kosmiske analyser. Men nogle gange så slår jeg alligevel det der meget følelsesmæssige, det der meget smukke igennem, som jo også har sådan en litterær karakter. Ja, tak for i dag. Tak for interessen.